Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Blomst. Blomst.
Blomst. Blomst. Lehm. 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 Hon. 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 Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. Hånd. Ansigt. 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 Øer. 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 Øj. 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 Næse. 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 Mund. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Ansigt. Ansigt. Øer. Øer. Øj.
Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand. Mælk. Mælk.
Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Undskyld. Undskyld. Brug. Brug. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Efterår.
Efterår. Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Ben. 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 Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Ben. Ben. Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. Skære.
Skære. Skære. Skrig. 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 Hoppe. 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 Købe. Købe. Bage. Bage. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koe. Koe. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Væsk. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Syn. Syn. Takke. Takke. Have på.
Have på. Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lila. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig.
Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Bene. Bene. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Snavset.
Snavset. Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. Hårdt.
hårdt. Hårdt. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Ren. Ren. Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom. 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 Gul. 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 Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Lang. Lang. Langsom. Langsom. Gul.
Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå. Grå. Blå. Blå. Farve. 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 Dyr. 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 Bryst. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Våd. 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 Lav. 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 Skulder. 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 Farve. Farve. Dyr. Dyr. Bryst. Bryst. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder.
Tan. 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 Knæ. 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 Albue. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mave. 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 Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albue. Albue. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Arme. Arme. Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. Familie. Familie.
familie, farfar, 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 bedstemor, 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 forældre, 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 mor, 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 får, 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 unge, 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 politimand, politimand, brandmand, brandmand, familie, familie, farfar, farfar, bedstemor, bedstemor, forældre, forældre, mor, mor, får, får, unge, unge, tante, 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 søn, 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 datter, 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 nevø, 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 notesbog, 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 penalhus, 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 taske, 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 saks, saks,
Saks. Saks. Blyant. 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 Viskeleder. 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 Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskeleder. Viskeleder. Lineal. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Lineal. Lineal. Morgenmad. Morgenmad. Frokost.
Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker.
Fodbold. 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 Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Læs. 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 Prøve. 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 Lagermad. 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 Forstå. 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 Skrive. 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 Fodbold. Fodbold. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. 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 Tale. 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 Fylde. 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 Ros. Ros. Ros.
Brus. Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. Bro.
Bro. Bro. Hugge. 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 Få. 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 Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge. Hugge. Få. Få. Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke.
dyrke, maling, maling, tage, tage, håber, håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. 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 Søn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Bekymrer. Bekymrer. Søn. Søn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse.
Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise.
At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Ørn. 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 Sure. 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 Blæsende. Blæsende. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. Rundom.
Rundom. Rundom. Stærk. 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 Bag. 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 Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Ret. Ret. Tynd. Tynd. Sulten.
Sulten. Billig. Billig. Røg. Røg. Lige. Lige. Hul. Hul. Låse. Låse. Store. Store. Sammen. Sammen. Roman. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Vund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Roman. Roman. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Rund. Rund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn.
gifte, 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 mod, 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 mod. Bro, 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 skat, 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 skat. I live, i live, i live, i live. Rejse, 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 rejse. Vil, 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 ært, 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 ært. Hemmelighed, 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 klar, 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 klar. Gifte, gifte, mod, mod, bro, bro, skat, skat. I live, i live, rejse, rejse, vild, vild, ært, ært. Hemmelighed, hemmelighed, klar, klar, ja, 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 ja. Ligge, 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 ligge. Stolthed, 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 stolthed. Bombe, bombe, bombe,
Bombe. Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Jæg. Jæg. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. Frisk.
Frisk. Frisk. Helt. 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 Vagt. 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 Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede.
billede. Efrygt. Efrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Efly. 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 Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Efly. Efly.